Hej. Du bruger bare færdigt. Der er ikke noget. På, fordi man skal sådan rundt inde i rummet eller andet sted. Og så sådan nogle... Jeg tror bare... Så er fandme. Så er der faktisk 4 værker. Der er et herovre, hvor der er et særligt væsen, hvor man kan læse om der. Så er der et værk herovre, der er et værk om den her. De der punkter. Der er 3 iPads, så I må gerne gå lidt på opdagelse med dem. Man kan både læse lidt om væsenerne, og så kan man også have alle på kigge. Nej, det er ret flot. Jeg tror, jeg har fanget dem alle sammen. Til folk kan få en, trække nogle penge ud af, du synes folk sådan noget der sådan noget. Så skal vi have nogen med, der kan sådan hvis vi får Lars Lykke ind, angiver det med for andre folk til at betale for ting. Men jeg tror ikke, han har sådan styr på, hvad der sådan er. Skal nu derude.
frie markedskræfter banker sig vej op i mit bløde kød. De bevæger sig frem og tilbage, til siden og op i en bidende, bankende, indædt rytme. De gennempuler mig, så jeg går helt fra forstanden. De er liderlige og ukontrollerede, og jeg kan ikke følge med, mens deres slimede snubletråde bliver vævet på kryds og tværs af mit almindelige jeg. Det frie, rasende, bulrende, ukontrollerede kapitalismedyr er som en hanbavian i en brunst. Ja, og jeg har åbenbart åbninger, som jeg ikke havde nogen anelse om. Velvillige huler, hvor intet af værdi opbevares. Det er i hvert fald ikke noget, der ikke sådan lige kan fejes til siden i et snuptag af et viljefast pulserende lem. Blodbankende grotter med svulstige stalaktitter, der hænger spændstige og plukkemodne ned fra loftet. Anatomien er mig ukendt. Hvad er det for et væsen, der har taget bolig i mig? Som er krybet ind i min hud og har overtaget min krop? Jeg er bare et telt af velvilje. Jeg er et omvandrende muskelstativ for kapitalismens frembrusen. Jeg er en businessmodel i kødkjole. En godkendt forretningsplan fra mødet med investorerne. Jeg er et ekspansivt marked. En tryg investering. Jeg kan blive til mere, mens I sover de uskyldige søvn, og den nye olie drypper honningtykt og sødt fra mine fingerspidser. Jeg er vandrende guld. Jeg er en Venus, der er dukket frem af havet. Mit køn er dækket af muslingeskaller, bortset fra det er jeg nøgen. Halvt Botticelli og halvt galionsfigur for petrokapitalismen og dens flammende begær. Du må gerne sende den videre.
første blæste liv i leret. Og vi blæste liv i olien. Vi gjorde den til plastik og til nylon og bevægelse og varme. Før os lå olien bare og vidste ikke, hvad den skulle blive til. Det var os, der gav den et formål. Det var os, der forløste dens potentiale. Og plastikken, den levede sit eget liv. Og i slutningen af plastikkens livsbane gik den i opløsning og bliver til mikroplastik. Og det er her, vi stifter bekendtskab med den igen. Vi indoptog vores egen skabning. Vi lod mikroplastikken smelte sammen med vores legeme. Vi indgik i et gesamtkunstværk med vores egen frembringelse. Skaberen blev et med sin skabning, og alt, hvad der var sammenbragt, skulle aldrig mere adskilles. Noget er nødt til at ske. Vi er nødt til at hæve ambitionsniveauet. Det skal op. Op, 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 op. Man er nødt til at starte med det umulige. Hvordan skulle man ellers kunne opfinde noget nyt? Det er uvidenskabeligt at sidde og tygge på den samme gamle gentagelse. Vi skal se længere end langt. Virkeligheden, den er nu blevet så virkelig, at den kræver en indsats. Det her det er større end mig. Bevægelsen. De tektoniske pladers kælende paringsdans. Jeg er bare efterskælvet. Men jeg kan rapportere, at en rasende ambition æder sig igennem mig. Ligesom en vintersulten larve ville æde sig igennem et forårsblad. Jeg har ikke tænkt mig at sidde på min mund. Til hverdag sætter jeg min lid til demokratiet. Undtagen, når der skal gøres noget, så er jeg nødt til at gribe ind. Hvis jeg kan skabe en substans, der er på højde med den mørke, glinsende substans fra jordens indre, og hvorfor skulle jeg ikke kunne det, så skal jeg da sætte alt ind på at gøre det. Det er for sent at skrabe æggene tilbage i skallerne, når omeletten først er spist. Det kræver det ikke den store intelligens at forstå. Jeg er problemet og løsningen i samme krop. Jeg er opgaveformuleringen og konklusionen.
Jeg har gennemsøgt jordkloden. Jeg stak mine fingre ind i dens glohede indre og trak dem hurtigt ud igen. Jeg gnavede hul på mine vabler og sugede grådigt væsken ud af dem. Heller ikke her fandt jeg løsningen. Jeg fyldte mig med vabelvand. Jeg gennemgik alle mine kropsvæsker og sekreter. Jeg smurte mig i lort. Jeg drak blod. Jeg drak mælk. Jeg stillede mig i min egen golden shower. Der skal findes en ny materie. Der skal findes noget hidtil uset. En selvfornyende smørelse, som kan trækkes direkte ud af mennesket. Jeg skal formulere en struktur, der ikke bygger på historien om væsker, som skal ejakuleres op fra undergrunden. Der skal skabes nye historier om ting, der kan komme ind i ting. Alt kan rummes, hvis bare man finder den rigtige beholder. Det er min opgave at være indgangen, passagen. Min åbning er guldporten, som sandheden skal passere igennem. Før i tiden var mit raseri gratis, fordi det ikke angik mig selv. Det var de andre, der var olien. Det var de andre, der var plastik. Det var de andre, der var asfalt. Det var de andre, der var biler, busser, flyvemaskiner, færger, solskinsrejser på alle tidspunkter af året.
Jeg vil egentlig gerne have en ny bil. Okay. Og en ny jakke og egentlig også nogle nye sko. Har I set mine sko? De er jo fuldkommen ødelagt.
Touchdown! Den lander på dit hoved! Wow. Ja, det ved jeg egentlig ikke, om man må, eller må man det? Var det okay, eller sådan? I believe I can fly. Jeg tror godt, vi kan blive enige om, at der er en vis skamløshed forbundet med det her. Måske også en lille smule selvbedrag. Den måde, som jeg lever mit liv på, efterlader sig bunker af døde kroppe, som jeg står ovenpå, mens jeg får en burger eller sådan et eller andet lækkert. Har også meget stille, det ved jeg ikke, om I har lagt mærke til, men har meget, meget stille hernede. Har også meget støvet. Det er et helt særligt støv, der ligger langs med alle væggene og i alle hjørnerne, og der er et hvidt støv på væggen, som gør, at hvis I læner jer op ad den, så får I hvide pletter på jeres helt nye tøj. Der er en særlig stilhed her, og et sted som her. Og det er den stilhed, der gør, at støvet det kan komme til at lægge sig i hjørnerne. Det er også den stilhed, der gør, at vi kan komme til at sove om natten. Akretia, det er et ord, som jeg lige har lært faktisk i går. Og det betyder sådan noget med, at man ved, hvad man burde gøre, men af en eller anden årsag, så kan man ikke rigtig styre sig, eller man gør i hvert fald noget andet. Ja. Og, men jeg ved ikke, om det er det. Eller jeg ved ikke, om det er det, der taler om her, eller det er sådan, det er jo meget forvirrende. Altså, det er et meget komplekst tema. Ja. Undskyld.
også et dødt dyr. Jeg kan ikke sige andet. Jeg er lige så død som alle de andre, alle dem, der kom før mig, og alle dem, der kommer efter. Evolutionen er en kæmpe bunke af døde kroppe med mig oven på toppen af det hele, mens jeg venter på min tur. På et tidspunkt, så bliver alle de døde sjæle flydende, og noget af den væske bliver hældt i maskiner, der fører mig op til himlen. Det her er vores kollektive drømme. Vi har altid drømt om at flyve, og det er mig. Det er mig, der får lov til at opleve det. Jeg hører ikke så meget som et pip fra fuglene, mens jeg konkurrerer med dem. Jeg har allerede lagt dem bag mig. Jeg er bedre til at flyve end fuglene, jeg har slået dem på deres egen banehalvdel, stakkels fugle, sådan en fjerpragt af et levn fra forrige årtusind. Når man ser op på en fugl, så skulle man tro, at den var bedre til at flyve end mig. Med alle de fjer, men det er ikke rigtigt. Det er mig. Jeg er den bedste. Jeg er bedre til at flyve end fuglen er. Og det er på grund af fortidens døde kroppe, der lagde sig til rette og fermenterede og ventede på at blive gravet op på det rigtige tidspunkt, hvor de var blevet til en sort, lakridsagtig substans. Oliens klistrede rigdom. Tror du selv, vi har tænkt os at holde op med at flyve? Så tro om igen, Ikarus, tro om igen. Vi kan ikke gå tilbage til før. Det her, det er drømmen. Jeg har ingen fjer, og alligevel kan jeg flyve. Du beder mig om at lande, at stå stille at blive på jorden. Det vil jeg ikke. Nej. Jeg vil ikke holde op med at flyve, siger jeg, og så griner jeg. Jeg griner vildt længe. Jeg griner. Og på et tidspunkt ser jeg fremtiden kigge mig lige direkte ind i øjnene, mens den spørger mig, hvad fuck tror du står og griner af, du lille fuckfjæs? Og jeg bliver en lille smule overrasket over mængden bandord, som fremtiden kaster mod mig. Men på samme tid så ser jeg, at det fremtidens bandord beder mig om at kigge tilbage på min fortid. Tager man sin høje hat på, så stikker man sin bare røv ud af vinduet og råber tillykke til sig selv. Går man ud og trykker tilfældige fremmede på næven. Hurra, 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 hurra. Der er skumbad til de 101. og skumfiduser til dem, der ikke nåede det. Der er frit valg på Amagerhylden og Amagermadder med pulversukker til hele banden. Vi skal op og stå på bordene. Og dem, der ikke hopper, de er pessimister. Der skal så mange flag i lavkagen, at man dårligt nok kan se glasuren. Er du sikker? Er du sikker? Er du helt sikker? Ja! Den sad lige i solariet! Woohoo! Er du sikker? Ja! Jeg har taget prøver i alle kroppens ind- og udgange, og der er ingen tvivl. Resultat! Tillykke. Tak. Ej. Så er der lige 1000 år i overskud. Det her, det tog jo ingen tid. Det skulle man egentlig have vidst. Så havde man nok sovet lidt roligere om natten. Men der er ikke længere grund til at have tvivlen summende i øret som sådan en irriterende lille flue. Kan du trække vejret? Ja. Så gør det. Nu er det ikke sådan for at begynde at beklage mig lige pludselig eller noget, vel? Nej, selvfølgelig ikke, men hvem skal sy den flænge i sjælen, der er opstået nu, hvor håbet er blevet revet ud? Jeg har jo ikke brug for det længere. Har du ikke? Nej, alting er lykkedes. Det var en succes. Jeg vil ikke give helt slip på håbet endnu, hvis jeg var dig.
Du har undgået helvede i dag. Men der findes et utal af helveder under det første. Og det kan være, at du får brug for håbet i morgen. Så jeg vil holde godt fast i det. Lige ved siden af håbet findes håbløsheden. Og det er et meget lidt attraktivt perspektiv. Okay, jeg hører, hvad du synes. Det er altid en mulighed at hoppe ud fra Rundetårn. At spille russisk roulette med djævlen. At sætte sig ind under den store hvide tehætte og true med ikke at komme ud, før verden er blevet et bedre sted. Det er jo bare fordi, det kan jo også være, at man tager fejl. At man er en fiasko. Du er en sjov slags optimist. Tvivlen, den går så glimrende hånd i hånd med storhedsvanviddet. De er helt tæt sammensluttet og kan slet ikke undvære hinanden. Vi skal nok blive ført videre, men ikke nødvendigvis med det samme DNA. Der er en uendelighed bagved, som findes i bladenes struktur. Der er ingen forskel på dem og på arkitekturen i en pyramide. Når man indser, at man er en del af helheden, så bliver det ret latterligt at fokusere på sig selv. Find et dyr og træk vejret sammen med. Måske er det kun muligt at trænge igennem larmen ved at hviske. Gå nu og vær en skinnende bille. Der er ingen grund til at skamme sig, bare fordi man går rundt med skelettet udenpå. Der er brug for dem alle sammen. De hårde dyr, de bløde dyr og de døde dyr.
Selvfølgelig er jeg også et dødt dyr. Jeg kan ikke sige andet. Jeg er lige så død som alle andre. Alle dem, der kom før mig. Og alle dem, der kommer efter mig. Jeg er summen af mine forgængeres valg. Så selvfølgelig er jeg også summen af alle de dyr, de har spist. Alle de dyr, de har iklædt sig oven på deres krop. Alle de dyr, de har lavet til sko. Skudt i det fjerne. Afbrudt i deres bane på himlen. Jeg er en samling dyr, der er blevet skudt, flået, spist og lavet til tøj, tæpper, redskaber, sko og trommer. Den der ophidsende lyd, når man trommer hårdt på nogens hud for at piske en stemning op. Hvordan skulle du kunne vide, at det, jeg siger, er vigtigt, hvis der ikke er nogen, der slår på tromme? Jeg glider ind og ud af døde dyrs kroppe. Jeg er flydende. Jeg går ikke i stå. Jeg går aldrig i stå. Det er vigtigt at forblive i bevægelse. Hvis man bliver ved med at bevæge sig, kan man opnå en hastighed, der er usynlig for det blotte øje. Og inde midt i midten af alt det findes stilheden. Evolutionen er en kæmpe bunke af døde kroppe med mig oven på toppen af det hele. Men jeg venter ikke på min tur. Hvorfor skulle jeg det? Jeg trykker bare speederen i bunden i min lyserøde Cadillac. Asfalten er olien i transporthumør. Den er spredt ud over vejnettet og muliggør den fri bevægelse. Den tjener mine interesser. Den underkaster sig. Den lægger sig for mine fødder. Lad mig træde på den. Køre på den. Spytte tykkegummi ud på den. Der er en beslutsomhed i asfalten, som overrasker, når man kommer i nær kontakt med den. Særligt hvis mødet finder sted i høj fart. Hvilket det ofte gør. Når legemet kurer hen over asfalten, bliver huden skrællet af. Det underliggende kød bliver blottet og er forsvarsløst over for infektioner. Der findes små pattedyr, som ved egen kraft kan kaste huden af halen for at undslippe fjender, ligesom et firben kan smide halen helt, men det gælder ikke for mig. Her trækker asfalten altid det længste strå, og jeg det korteste. Man må påregne sår og ar, og ingen legemsdel kan vokse ud igen, hverken helt eller delvist. Hvad asfalten tager, giver den ikke igen.
Når den først har ageret rivejern for mennesket, er den et lukket land. Det afrevne kød kan ikke igen indgå i en enhed med den krop, det oprindeligt kom fra. Det er blevet hjemløst kød.